Hej alle sammen. Det er Mikkel her. Og i dag vil jeg spille noget CSS, som I nok kan se. Ja, og jeg spiller sammen med Steffensen og S7FU på mit team. Og jeg har dem ikke rigtig som venner som på Steam eller på Skype eller det. Men hvis jeg havde, så er jeg helt klar taget med. Og så kunne vi lige have fået en lille bit... fået sådan en lille bit fight ud af det, du. Fordi det mine venner, det er sådan nogle mærkelige venner, altså. Hvor fuck er han henne, mand? Gå væk. Der fandt sådan en video, hvor man... Var det dig, der skrev? Nej, det er ikke dig, Steffensen. Steff... Så hvis der teleporter, så det var med cash flash. Pisse os, skade 85, mand. Fuck, han er træls. Ej, tryk on. Jeg sætter den lige på pause, indtil vi er lige igen. Sådan der, så er det tilbage igen. Ja, og nu nakker vi dem. Fucking groft, mand. Oh shit, der var der en. Seriøst. Nu stopper jeg altså ikke. Kan jeg leve med det? Ja da. Hvor er det vigtigt. Godt. Nu dør det så groft. Fordi at nu er jeg bare... Nej! Ej. Så ender jeg bare lige forfra. Ej. Nej. Kom igen, du kan ikke gøre noget. Lortes. Nej. Jeg tror ikke, lyden den er for høj på videoen. Okay, fix VH. Det kan I tydeligt se, det der, det er VH. Kan I ikke også det? Jeg var muted det her, var. Nej, ingen af dem er muted, og det er faktisk dejligt nok. De har sagt noget endnu. Det overrasker mig faktisk, at FPS'en den er så høj. Og det er sådan til spil her. Også når jeg filmer. Råbe på det under der. Don't do it again. Og på 200, mand. Hvor var det sindssygt. Ja, så kommer lige lidt ned. Så kommer den op. Og så ved om der er lige. Nej, nu er det jo bare team. Skal du ikke se det? Jeg kan godt se, at det vinder Team Joiner. Men fem ikke tabe, men det er jo pinligt at tabe. Jeg har sådan hørt det udtryk. Jeg tror jeg måske ikke, jeg. Wallhack.
Så er du fandme heldig. Fix teams. Nu gør med flash for helvede. Hvorfor døde han lige? What? Jeg vil ikke tjene så meget, ikke også? Men det er fordi, jeg er pisse koncentreret. Helt sindssygt. Lol. Så narkom sgu da din... Okay, nok. Godt. Godt, hallo. Prøv lige at fikse teams nu. Fix de telecamp, ikke? Hallo, fix teams, fix telecamp. Fuck, gør det. What? Det var det første blik, da jeg så en stor... Okay. Det var det første blik, ja. What? Jeg glemmer at sætte timer til.